Jeg ved ikke, hvordan vi kommer hertil, men det er det sygeste, der kan ske det her. Argentina mod Portugal. VM, det er lige rundt om hjørnet, så derfor så har jeg været inde og finde en predictor, så vi skal se, hvad jeg forudsiger VM, og hvem jeg tror kommer til at vinde, og hvem der skal ud af de forskellige grupper, og så videre. Så lad os komme i gang. Vi starter altså med gruppe A, som består af Mexico, Sydkorea, Sydafrika og Tjekkiet. Jeg synes, det er en meget svær gruppe. Jeg synes, det er 4 hold, der egentlig virker meget ens, som der står her, så det er en weak gruppe. Jeg tror altså, på hjemmebane, så tror jeg derfor, at Mexico, de tager førstepladsen. Tjekkiet, de så ikke alverdens gode ud, men de slog da også Danmark, så det var en af den gruppe, Danmark skulle have været i. Jeg tror alligevel, de tager en anden plads, og så tror jeg, altså, det bliver Korea på en tredje plads, så Sydafrika rører ud i gruppen med det samme. Vi kører videre til anden værtsnation. Det er altså Kanadas gruppe her med Canada, Schweiz, Katar og Bosnien. Igen endnu en weak gruppe, der er ikke rigtig nogen af de her store nationer. Canada tager ligesom deres plads. Jeg tror altså, jeg synes den er svær. Jeg tror at Katar, vi så dem sommer, vi så dem i 2022. Der så det rigtig dårligt ud, så jeg tror altså heller ikke, de kommer til at gøre noget i den her gruppe. Jeg tror Schweiz trækker den. Jeg tror, at hjemmebanefordelen gør, så Canada er lidt bedre end Bosnien. Og så har jeg heller ikke været så imponeret over Bosnien, så jeg tager dem altså bare på en tredje plads her. Så må vi se, om det går videre senere. Vi springer videre til gruppe C, og der har vi vores første store nation. Jeg synes egentlig, det er en meget stærk gruppe. Vi har Brasilien, vi har Marokko, vi har Skotland, og vi har Haiti. Jeg synes, det åbenlyse her, det er jo selvfølgelig at sige Brasilien nummer 1. Og det vil jeg også gøre, så vi siger Brasilien nummer 1 her. Hvem skal så have en anden plads? Er det Marokko, som er blevet som er blevet African vinder? Måske lidt kontroversielt. Det er ikke rigtigt til de fortjener, men de så altså gode ud til selve African. Så har vi Skotland, som har set stærkere ud i gruppen, VM-kvalifikationsgruppen. De vandt også deres gruppe med Danmark i på sidste spildag. Så jeg tror, altså jeg siger, jeg synes den er svær. Jeg siger Skotland 2, og så siger jeg Marokko 3, og så har vi Haiti nede på en 4. plads. Vi springer videre til sidste værtsgruppe, det er altså gruppen USA i, som bliver spillet i Amerika. Vi har altså USA, vi har Paraguay, vi har Australien, og vi har Tyrkiet. Det er altså igen ikke den stærkeste gruppe, men jeg synes altså alligevel, det er 4 hold, der er på meget samme niveau. Jeg tror, vi trækker USA på nummer 1. Og så ved jeg ikke, om der er så mange, der kender til det paraguaysiske landshold, men jeg synes altså, det ser meget stabilt ud med sådan nogle som en Chico og sådan nogle. Så jeg ser til Paraguay 2, og så kører jeg Australien 3. Jeg har aldrig rigtig været imponeret over det tyrkiske landshold. Jo, de har Yildiz, men resten siger mig ikke så meget, så vi kører altså Australien 3, og så Tyrkiet, de rører altså hjem som nummer 4 i gruppen. Vi når altså til 5. gruppe, gruppe E, hvor vi har endnu en stor nation. Vi har altså 4 gange VM-vinder Tyskland, vi har Ecuador, vi har altså Elfenbenskysten, og så har vi Kuwait. Det hedder Kuwait? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg ved ikke engang, hvad det hedder. Det siger der ikke en del om landsholdet. Jeg synes, det er meget svært at komme udenom Tyskland til at vinde gruppen her. Og selvom jeg synes godt, at Ecuador kunne gå ind og tage den. Men det bliver altså Tyskland her. Og så synes jeg, at et landshold, man slet ikke skal sove på, det er altså Ecuador. Og det kommer de også til at vise her til sommer. Så jeg tror altså, jeg siger altså Ecuador 2'er. Og så har vi Elfenbenskysten på 3. plads. Og så har vi, så på engelsk, Curaçao eller sådan noget. De ender altså sidst i gruppen. Så springer vi frem til gruppe F, hvor vi har Holland, vi har Japan, vi har Sverige, og vi har Tunesien. En gruppe meget blandet. Jeg tror aldrig, som vi har set de 4 hold i samme landsholdsgruppe. Det skal I ikke fact-check mig på. Det er rent og skær noget, jeg selv tror. Det er der sådan nogle hold, som Danmark har spillet meget mod. For eksempel Tunesien i både 22 og i 14, og så Japan, ikke 14 i 18, og så Japan tilbage i 10, ikke? Så hvem vinder gruppen? Jeg tror igen, som det samme med Tyskland, Holland er bare det meget stærkere end de andre hold i gruppen. Jeg synes det er meget lige mellem de sidste 3 hold der. Jeg siger Japan 2'er. Og ved du hvad? Fordi Sverige var så dårlig i kvalifikationen, og de kommer ind med en backdoor med Nations League, så siger jeg altså Tunesien 3'er, og så rører Sverige hjem, som var 4 i gruppen. Så hvis der er nogen svensker, der ser den her, sorry, men jo, det er børn også. Vi kvalificerede ikke, men længere røg jeg sgu ikke. Så springer vi videre til en af de svære grupper, en gruppe med ikke så meget kvalitet. Vi har altså et af de mindre af de store hold. Vi har altså Belgien, vi har Iran, eller det ved jeg egentlig ikke. Er det ikke noget med Iran ikke skal spille? Så vi har et hold, vi ikke ved endnu. Så har vi Egypten, og så har vi New Zealand. Hvilket også betyder, at det bliver imellem Belgien, Egypten og New Zealand, fordi vi har ikke 4 hold. Så det bliver en af de 3. New Zealand, Chris Wood. Kender jeg andre spillere? Det tror jeg ikke. I Egypten, der har vi Salah, en Wash Salah, og så har vi Mohamed Elneny. Og så i Belgien, der har vi jo selvfølgelig alle de her unks også. Så det er faktisk a group of unks. Hold da op.
Men igen, som de 2 andre grupper, så tror jeg simpelthen bare, at Belgien er så meget bedre, at jeg bliver nødt til at sige Belgien nummer 1. Jeg skulle meget sandere den her gruppe. Egypten, New Zealand, og så et 4. hold. Det kan være, det kommer et bedre hold end, jeg ved det faktisk ikke. Vi springer altså videre til gruppe H, hvor vi har altså en gruppe, der ligner måske lige ud over Cape Verde, så synes jeg, det ligner meget noget 2018. Det giver 2018 vibes. Vi har Spanien, vi har Uruguay, vi har Saudi-Arabien, og så har vi altså Cape Verde. Ret sikker på, at Uruguay og Saudi-Arabien var sammen i gruppe A. Ret sikker på, at Saudi-Arabien blev flækket af Rusland i første kamp i hele turneringen. Her, der synes jeg faktisk er lidt svært. Altså Spanien har det bedste landshold, det er helt klart, men Uruguay er altså også ret gode, og også rigtig gode generelt bare på, i VM. Men jeg tror altså stadig, nej, ved du hvad, vi siger Uruguay, eller? Og så siger vi altså Spanien 2, og så siger vi Cape Verde 3, for at være helt ærlig. Altså Saudi-Arabien er jo fuldkommen elendige. Jo, de slog Argentina i 22, men godt landshold overhovedet ikke. Vi springer altså videre til gruppe I, nok den sværeste gruppe med alle sammen. Vi har altså Frankrig, vi har Senegal, vi har Norge, og vi har Irak. Det er altså en af de sværeste grupper, der længe har været. VM-vinderne fra 2018, så har vi Norge, som er rigtig, rigtig stærke, og så har vi i mine øjne African Cup of Nations vinderne Senegal, og så har vi så også Irak. Ja. Her, der er det altså svært at rangere, men jeg siger alligevel, at Frankrig det er basic, men det er altså lidt sammen med, det er jo jokes. Og så har vi Senegal og Norge. Ja, så er vi Irak, men jeg er ikke herfra. Senegal og Norge. Hvem kommer til at gå videre som 2'er, og hvem kommer potentielt til at gå videre som 3'er? Jeg synes, at det ligger altså til Norge. Der er et over det her landshold, der siger man noget, også over nogle af de her spillere, som spiller i Bøtte Klem, som viser, hvad de kunne. Og så har vi selvfølgelig Haaland på toppen, vi har Charlotte ved siden af ham, vi har Nusa ude på kanten, vi har Ødegaard, altså det er jo, vi har Svend Nypan på midten, ikke? Altså nogle af de her unge spillere, der også går op og steppe op og vise den, hvad det egentlig kan, især på den allerstørste scene, der er i fodbold. Så jeg synes, Norge, det siger mig et andet. Og så bliver det selvfølgelig Senegal, som havde et rigtig fint African Cup of Nations, de viste, hvad de kunne, men det bliver altså dem på en 3. plads. Og så har vi altså Irak til at røde gruppen, som, ja, det tror jeg, vi altså godt kommer til at ske. Så har vi gruppe J, der har vi altså Argentina, vi har Østrig, vi har Algeriet, og vi har Jordan. Jordan er ret sikkert på det første gang, de med i VM, hvilket er også ret spændende. Vi har Algeriet og Argentina, som, jeg ved ikke om de var i gruppe sammen i 14, eller så spillede de imod hinanden i round of 16, det var enten eller, så det er også et tilbagekig. Og så har vi altså Østrig her, som bare altid er den her irriterende lillebror til de her VM-slutrunder, som altid går ind og forstyrrer. Men som de andre grupper, så tror jeg altså stadig på, at det er argentinsk førsteplads, der kommer til at forløbe sig her. Og så tror jeg, altså det bliver jo selvfølgelig, de er meget irriterende, og Algeriet er egentlig også meget gode i VM generelt. Men jeg tror, at det bliver Østrig, og så bliver det altså Algeriet. Så Jordan, de kan desværre første VM, men det ender desværre på en 4. plads. Så går vi til gruppe K, hvor vi har Portugal, vi har Colombia, vi har Uzbekistan, og vi har Kongo. Ja, vi har Kongo. Vi har Silas, Charlotte Denarians, vi har Christianov fra City, og så har vi Colombia og Portugal. Jeg kender ikke andre spillere ved de 2 andre lande. Jo, Masuku, som spiller West Ham. Han er fra Kongo, jeg er sikker på. Uzbekistan, de har Kusaunov, ham City, centerbacken, som har haft en fin sæson. Men jeg tror, at det hedder Portugal, Colombia, og så bliver det ved så siger vi Uzbekistan, og så rører Kongo ud som nummer 4 i gruppen. Og til sidst, men ikke mindst, så har vi altså gruppe L, hvor vi har England, vi har Kroatien, vi har Panama, og vi har Ghana. Igen, 2 hold, som der har været i gruppe sammen før, England og Panama i 2018, ret sikkert, det var Panamas første VM-slutrunde. Så har vi Kroatien, som England så senere røg ud til, og så har vi Ghana, som altid er et hold, hvis jeg er til VM. Altså, de er der altid, og det er et fornøjelse at se hver gang. Jeg tror, i den her gruppe, der kommer vi til at se en overraskelse. Jeg tror, vi kommer til at se Kroatien, der topper den. Så kommer det til at gå ned til sidste spildag mellem England og Ghana hedder de, til at se, hvem der kommer videre som 2'er. Men jeg tror alligevel, England kommer til at tage den, og spille Ghana, og så rører Panama desværre ud. Så det var alle grupperne. Så lad os springe videre til 3. plads kvalifikationen. Her der ser vi alle hold, som jeg tror kommer til at ende nummer 3, og vi skal altså vælge 8 af dem, som jeg tror kommer til at gå videre. Mit første valg, vi kan kigge herovre fra, det bliver altså Sydkorea heroppe i gruppe A. Når vi skulle kigge på det, nu sagde jeg, at jeg ikke vil gøre det, men lad os lige kigge på gruppen. Der er det altså en fin nem gruppe, så jeg tror altså, at det bliver nemt for dem at få de her 3-4 point, det kræver at komme videre med en fin målscore. Så jeg tror sagtens, at I går videre. Bosnien der på den hånd, nej, det tror jeg desværre ikke. Marokko selvfølgelig. Australien tror jeg egentlig også tager den, og så tror jeg også, vi kan have Elfenbenskysten med, helt sikkert. New Zealand, Cape Verde, det ved jeg heller ikke helt. Tunesien, den må jeg også lige komme tilbage til. Senegal kommer nok videre. Algeriet skal nok også komme videre, og så tror jeg også, Ghana kommer videre. Og så kommer det jo ned til enten Bosnien, er det Tunesia, er det New Zealand, er det Cape Verde, eller er det Uzbekistan. Og jeg tror altså her, at det bliver Uzbekistan, som der går videre. Så derfor
så hedder det altså Sydkorea, Marokko, Australien, Elfenbenskysten, Senegal, Algeriet, Uzbekistan og Ghana, jeg sender videre som tredjepladser. Så skal vi til det. Vi er altså kommet til round of 32, hvor vi skal finde vinderne, der skal videre til 8. finalen. Vi kan starte med den allerførste kamp. Det bliver altså mellem Tjekkiet og Canada. Ikke lige nogen neglebider, ikke lige den fedeste kamp, men selvfølgelig også en kamp, der skal overstås. Tjekkiet mod Canada. Et svækket tjekkisk hold, og hvad jeg kun kan tro kommer til at blive spillet i Canada, når jeg har dem til en af deres gruppe. Jeg tror altså, det bliver, grundet i en fordel, så tror jeg altså, det bliver Canada, der kommer videre her. Og så har vi allerede turneringens første rigtig store kamp. Vi har altså Tyskland mod Marokko. Det er jo altså, det er Tyskland-hold, der har fundet sig lidt mere selv, end de var i 22. Der var de ikke de bedste. Jeg synes, de har fået nogle gode unge spillere, som har virkelig vist frem de sidste 4 år. Jeg tror også, det er nok til at sende dem videre. Så har vi Holland mod Skotland. Holland, som der har været rigtig dårligt på den internationale scene de sidste 6 år. Og et Skotland-hold, der har vist sig frem de sidste 2 år. Så hvem er det, der skal gå videre her? Jeg tror, det bliver Skotland, der rykker videre her, og sender Holland tidligt hjem. Men jeg tror simpelthen bare på Skotterne, de kommer til at overraske Holland og sende dem ud. Så når vi til et opgør, som faktisk er meget spændende på mange punkter. Det er et af de største hold i Asien, og det er det største hold i verden, der skal mod hinanden. Det er altså Brasilien mod Japan. Jeg vil ikke snakke for meget om det, fordi så bliver en video 30 minutter lang, eller noget der stil. Så jeg tror altså bare, vi sender Brasilien videre. Så simpelt som det. Og lad os køre den videre simpelt. Frankrig og Australien. Vi har set kampen 2 gange nu, både i 18 og i 22. Frankrig har hånd på Australien. Ecuador mod Norge. Det er endnu en stor kamp. Det er altså et hold med Caicedo og Donis. Det er altså Hincapi og det Pacho. De 4 store hovednavn for Ecuador imod Haaland, Ødegaard, Nusa og Charlotte. Så altså hvis vi går ud for de 4 store navne, så ligger det sgu meget lige. Jeg tror dog, det er et hold, der har vist sig frem de sidste par år. Norge, de har ikke været så meget med, så jeg tror ren og skær fra erfaring, Ecuador tager den og sender Norge ud. Så har vi altså Mexico mod Elfenbenskysten. Jeg tror bare, jeg vil lige køre hurtigt over de næste 3. Jeg tror simpelthen, det bliver Mexico, der går videre. Kroatien slår Uzbekistan ud, og så slår Senegal altså USA ud. Så USA er allerede ude i deres store turnering i round of 32. Vi går videre til 2 kampe, som måske er lidt tættere, end man skulle tro. Det er altså Belgien mod Sydkorea. Belgien er helt klart favoritter på papiret, men vi har set de sidste år, at Belgiens landshold ikke virker det bedste sammen. Men jeg tror alligevel, at det er trods alt kun Sydkorea, så derfor tager vi altså Belgien videre. Efter har vi rematch fra 2018. Vi har altså Colombia mod England, som endte i strafsparkskonkurrence, hvor John Pickford blev den helt store held og hjalp England med at gå videre. Vi ser altså et Colombia, som er blevet lidt svækket. De har altså Luis Diaz, som er en af de bedste spillere i verden lige nu. Så har de Ramos Rodriguez, som faktisk er begyndt at vise sig frem på det internationale scene. Og fik da skiftet til Real Vallecano efter hans Copa America tilbage i 24. Men jeg tror alligevel, det bliver nemmere for England den omgang, og vi sender altså England videre. Så bliver det Uruguay mod Østrig. Igen 2 lande, som altid den her irriterende lillebror, vil jeg næsten kalde den, i VM. Men Uruguay har simpelthen så meget stærkere landshold, så det bliver helt klart Uruguay, der går videre den her omgang. Det bliver altså Schweiz mod Algeriet. Igen en lidt fælderkamp. Ikke den største kamp, men det bliver altså noget kamp alligevel, vil jeg tro. Schweiz mod Algeriet. Det bliver bare Schweiz. Så har vi altså en kamp, som kunne være en potentiel finale. Vi har altså Argentina mod Spanien i round of 32. Det er jo fuldkommen sindssygt. Argentina mod Spanien allerede så tidligt i kampen. Den fredag den 3. juli. Den er svær. Vi har Argentina verdensmesterne, og så har vi Spanien EM-mesterne. 2 af de bedste landshold i verden lige nu. Føj. Det bliver simpelthen nødt til at blive Argentina. I'm sorry. Spanien har det bedste landshold i verden, men Argentina har simpelthen bare den her kvalitet over hele truppen, hvilket Spanien også har. Men de har bare på et par positioner, så har de bare den her spiller, der er bedre end den her spiller. Hvilket også gør, at jeg lige præcis trækker Argentina over, at jeg trækker Spanien. Så har vi Portugal mod Ghana. Den tror jeg er relativt nem. Der siger jeg bare Portugal videre. Og så har vi måske en kedelig til dem, Paraguay mod Egypten. Og ved du hvad, der sender jeg sgu Paraguay videre. Lad os komme videre til round of 16. Vi er lige pludselig gået fra 16 kampe til 8 kampe. Og lad os se, vi har sådan nogle helt store opgør her. Så lad os se, hvad det er, vi kan finde her. Vi starter allerede med Prag. Vi starter altså med Tyskland mod Frankrig. 2 store nationer, som altid har haft nogle spændende kampe mod hinanden. Jeg husker især en kamp i EM i 16, hvor at Frankrig slår Tyskland 2-0. Chris Mann begge mål, der er sikker på. Og ved du hvad, jeg tror endnu en gang, så bliver det ligesom dengang, jeg tror altså Frankrig slår Tyskland. Tyskland er ikke det stærkeste landshold, som det var tilbage måske for 10 år siden. Men
det her Frankrig-hold, det er jo stadig det stærkeste, som det var tilbage der i 16, hvor de så taber i finalen. Men det er kun blevet stærkere siden, og har også vundet VM siden, og en VM-finale, der ser det kan blive til en tredje VM-finale i streg. Så har vi altså Canada mod Skotland. Og ved du hvad? Endnu en gang, Skotland, de kommer rigtig langt. Og ved du, jeg tror sgu, de kommer længere. McTominay, han kommer til at føre dem vejen. Så lad os se, om de kommer længere end det her. Så når vi altså til et sydamerikansk opgør. Det er altså Brasilien mod Ecuador. En kamp, som jeg er ret sikker på, at Ecuador vandt i kvalifikationen. Jeg tror måske Brasilien allerede var videre. Jeg er ret sikker på Caicedo, men der fik kort. Jeg er ikke helt sikker. Jeg tror dog, at det bliver enden for Ecuador, og jeg tror altså, at Brasilien de tager den her storhedsover og fører dem videre. Så har vi Mexico imod Kroatien. Ingen idé om, jeg tror resten af kampen bliver spillet i USA, så hjemmebanefordelen, det er ikke en ting her. De bor alligevel relativt meget tættere på end den average kroater. Men Kroatien er også et stærkt hold, men igen svækket af meget. De her gamle spillere, Modric er blevet gammel, Mandzukic er blevet gammel, Rakitic er ikke engang sikker på at spille fodbold mere. Men vi har stadig nogen som Guardiola nede i forsvaret, som er stadig de her unge spillere, som kan løfte landsholdet. Men jeg tror altså stadig, at Mexico, de tager den og går videre fra round of 16. Har vi altså endnu en af de store kampe, en tricky kamp. Vi har altså England mod Uruguay. Tror jeg alligevel, selvom Uruguay har så gode spillere, de har folk som Valverde, så tror jeg altså alligevel, at England kunne nemt tage den her kamp under kontrol, og England går altså videre. Så er vi altså nødt til endnu en spændende kamp. Vi er altså nødt til Senegal mod Belgien. En kamp, som er meget mere tæt, end den ligner på papiret. Belgien ligner egentlig stadig den her kæmpe store nation, men jeg synes egentlig, at deres hjul er ved at falde fra hinanden. Det så vi også 22, så jeg har altså sendt Senegal videre i den her omgang, fordi jeg synes, Senegal også, selvom de blev robbed af African Cup of Nations, så viser de nemlig, hvad de godt kunne i den turnering. Så jeg har altså sendt Senegal videre. Så har vi Argentina mod Paraguay. Jeg bliver altså svært nødt til at gå hurtigt over her og sige, at Paraguay, det her, der slutter eventuelt. Og hvad det samme kan vi gøre her. Schweiz, det har været fedt at se jer, men det bliver altså slut på eventuelt her, og Portugal går også videre. Så lad os springe videre til kvartfinalerne. Vi har altså første kvartfinale, der har vi altså Frankrig mod, måske det største overraskelse, vi har altså Skotland i kvartfinalen. Jeg tror altså, det bliver relativt nemt for Frankrig. Det er svært, altså jeg vil gerne prøve på at snakke Skotland op, men det bliver altså svært at gå imod den supertrup, så vi sender altså Frankrig relativt nemt videre her. Så har vi måske et af de mere tricky opgør. Vi har altså England mod Senegal. Det opgør, som jeg tror bliver rigtig fedt at se. Det er altså to vidt forskellige slags fodbold, der bliver spillet her. England, det er sådan meget mere sådan techy og sådan noget. Senegal, det er bare løb. Men jeg tror i sidste ende, at det bliver England, der tager den over Senegal. Så har vi tredje kvartfinale, der er altså imellem Brasilien og Mexico. Måske mere sådan OT, måske mere, vi er tilbage 86 her. Men altså, det er altså noget af et opgør, det er noget af et historisk opgør. Og Mexico, der går ud efter deres første VM-titel. Brasilien, der er ude efter deres 6. Det er jo ret sindssygt. Men jeg tror alligevel, det bliver Brasilien, der tager den hen over Mexico. Det er også obvious valg. Men jeg tror altså, det bliver for svært at sige en underdog-historie her for Mexico, og Brasilien tager det nok sikkert. Så har vi nok den sygeste kamp af dem alle. Jeg ved ikke, hvordan vi kommer hertil, men det er jo det sygeste, der kan ske det her. Argentina mod Portugal. De to goats mod hinanden. Enzo Fernandez og Pedro Neto. Det er selvfølgelig en joke, det er selvfølgelig Messi mod Ronaldo, som der kan være på spil her, hvis ingen af dem bliver vinket eller skadet endda. Der er godt nok folk, der kommer til at have mig, måske været på den her prediction. De ene, vil gerne have Messi videre, de andre vil gerne have Ronaldo videre. Men jeg sender altså Argentina videre. Argentinas landshold er simpelthen bare så meget bedre end Portugals. Så igen, nu snakker vi om Ronaldo GOAT, men han er ikke den spiller, han plejede at være. Og hvem skal score målene for Portugal? Det er der, den ligger for mig. Fordi Ronaldo kommer ikke til at score målene. Så har vi Leao, som ikke rigtig scorer mål. Jeg tror desværre, det bliver der, hvor det skal ledes til. Altså mål. Hvem skal score dem for Portugal? Og derfor så går det ikke videre i den omgang. Lad os få sprunget videre til semifinalerne. Vi har altså første semifinal, der har vi altså Frankrig mod England. Et kæmpe stort opgør her. Det er en af de større. Det kunne være finalen i sig selv. Det kunne den anden semifinal også, men den kommer vi tilbage til senere. To hold, der er så tjekket over hele truppen. Altså, der er ikke en position, hvor de mangler både en starter og en backup. De har så meget kvalitet. Men der er et eller andet i mit hjerte, der siger, at det bliver altså England, der tager Champions League-finalen, VM-finalepladsen. Det er altså kontroversielt, men jeg har altså England i VM-finalen. De står Frankrig, jeg ved ikke, hvordan de kommer til at gøre det. Det kommer sikkert til at blive sådan 1-0 på en hjørnespark, hvor Declan Rice slår en bold ind i hovedet på John Stones eller sådan noget. Så det bliver altså England, der tager finalepladsen over Frankrig. Og så har vi den største sydamerikanske kamp. Brasilien mod Argentina. Hold kæft, en finale vil være. Men det er altså semifinalen i gang, og det bliver måske en lige så stor kamp som finalen i sig selv. Brasilien mod Argentina, kan man næsten få en større kamp? Det tror jeg ikke, man kan i
international fodbold. Puha, den er svær. Brasilien igen. De mangler bare en lille smule mere, så jeg sender altså Argentina i deres anden VM-final i streg. Og så er der så sprunget videre til finalen. Så er vi altså nået til finaleopgøret mellem England og Argentina. En kamp, som bliver ekstremt tæt. Måske endda tættere end den, vi så i 22. Vi har altså England, som igen har den her kvalitet over hele truppen. Der er ikke et sted, hvor de mangler kvalitet. Og så har vi Argentina, som nemlig har alle de her erfarne spillere. Nogle af de bedste spillere, der nogensinde har spillet på den her planet. Og en masse VM-vindere, som allerede har erfaringen for nemlig de her store kampe som finalen. Jeg tror, det bliver en ekstremt tæt kamp. Men jeg tror, min VM-vinder 2026, det bliver England. Jeg tror simpelthen, at England går hele vejen. Jeg kan se nede i bunden her, at det er ikke et af de 3 mest stemte vindere. Men min vinder i 2026, det bliver altså England. Så det var altså min forudsigelse på VM 2026. Der kommer nok en mere nærgående VM-prediction, når VM er lidt tættere på, end det er det nu. Vi er så ikke engang færdig med sæsonen nu, men jeg synes, det er et godt tidspunkt at lave en start-prediction. Er I enige, så er jeg rigtig tilfreds med jer. Hvis I er uenige, så bliv skriv, hvem I har som vinder, og hvorfor I har dem. Det var alt for den her gang. Vi ses næste gang.